Hey, Jimmy Fox, Weasel News, og jeg har rigtig vigtige informationer til jer her, hvor jeg står op foran vores kæmpe store, dejlige Winewood-skilt, hvor der desværre er nogen, der har lavet graffiti. Politiet er ikke altid nok på stikkerne. Og kigger ud over Svickville, yes. Og det er sådan, at jeg har lavet mig fortælle, at man i indslaget, lige under det her indslag, der vil man kunne læse en adresse til et sted, hvor man skal hoppe ind, hvis det er, at man ønsker at flytte til byen her. Og det er også sådan, at vi nærmer os, hvor byen sådan for alvor åbnes op over for alle dem, som kunne tænke sig at flytte til. Det kommer til at ske. Det kommer til at ske næste lørdag, når det er, at du har set den her udsendelse. Der vil skulle være en immigrationssamtale, hvor man lige skal fortælle en hel masse omkring sig selv. Og når man har gjort det, så får man simpelthen billet ind til byen. Der står rigtig meget mere inde i den der kommunikationsportal, som vi har sat op til Svickville, og som du kan finde adressen på lige her nedenunder, hvor du sidder og ser den her video her. Yes. Og ellers, jamen, så glæder vi os bare alle sammen. Alle os, der er herinde nu, vi glæder os bare til at få rigtig mange flere indbyggere inde. Så kom frisk, og så skal vi nok få det sjovt. Det var Jimmy Fox, Weasel News. Der ønsker jeg alle sammen en rigtig god dag.